Se, den første gaveæske, den består af tumlebold og nuslemus og 6 legekort. Og tumlebold og nuslemus ser sådan her ud. Og det er sådan her, nuslemus, den kan jo godt lide at grave ned i hullet, men man kan også tage den op. Og når et barn gør det her, så øver barnet sig faktisk i finmotorikken. Tumlebold her, ja, foruden at man jo kan trille med den, så kan man også kaste med den. Og det der er en fordel, det er, at børnene, de kan tage fat godt her. Sammen med de her 2 legetøj, der kommer der også 6 legekort. Hvor 3 af legene handler om nogle idéer til, hvordan man kan lege med nuslemus. Og de sidste 3 legekort er, hvordan man kan lege med tumlebold. Og for at tage et eksempel. Den her leg, den hedder nemlig føleleg med nuslemus, og så står der en lille enkel leg. Og også måske lige nogle ting, man skal være lidt opmærksom på. For eksempel, hvis der er noget, de ikke magter, så har jeg givet nogle andre idéer til, hvordan kan man så gøre det for at lege den her leg. Og så hernede, der står, hvad legen styrker, og hvad man udvikler, hvilke sanser man udvikler.